Hvis vi husker tilbage på et kort visit i FC Midtjylland, efter du skiftede til Evian, hvordan er det at se spillere og træner igen? Jamen, det er da dejligt. Det er jo nogen, man har gået op og ned af i en del år efterhånden, så Det er lige det er blevet til skønt at sig. være tilbage lige og lige på et kort visit og sige Har hej. jul, så? Det blev jo til 10 år i FC Midtjylland, du startede på akademiet. Hvordan husker du den tid? Jamen, egentlig stor positiv kurve. Det er det, der har formet mig som den, jeg er i dag. Klubben og ja, de spillere og træner og ledere og alle dem, man har haft at gøre med i 10 år. Det er det, der har formet mig som person og fodboldspiller. Så ja, jeg har kun noget positivt at tage med fra Midtjylland. Dengang på akademiet, der var drømmen jo at komme til udlandet. Det er jo en realitet nu. Hvordan har det været? Jamen, det er jo en drøm, der går i opfyldelse, at komme uden for Danmarks grænser. Så det tager jeg med smil på læben og sætter mig nye mål efter det. Så jeg er en glad mand, der glæder sig til at komme i gang med den franske liga. I FC Midtjylland har du nået mange store oplevelser. Hvad er de største? Ja, der var mange. Altså, jeg glemmer aldrig, da vi gik videre til pokalfinalen over i Esbjerg på straffe. Det synes jeg var en af de helt store. Altså, det man havde med fansene bagefter, og det at gå videre til en finale, det synes jeg var fedt. Selvfølgelig husker man ikke finalen som noget positivt, men derfor er det stadig en stor oplevelse at kunne spille en finale. Og så er der selvfølgelig de sejre, vi har haft over Viborg, og egentlig også Brøndby og FCK på både udebane og hjemmebane. Så der er mange gode oplevelser, man kan tage med. Du nævner selv fansene i den her sammenhæng også. Hvad har de betydet for dig? Jamen, jeg har også selv været ude at sige stor tak til fansene, at de betyder noget helt specielt. Det er dem, der giver liv på et stadion. Det er dem, der gør, at man lige giver de sidste par procenter i tilbageløb eller en tackling. Og man har altid kunne høre den. Så de er fantastiske. Du var jo allerede begyndt i Frankrig. Hvordan har din start været dernede? Den har været god. Jeg har været nede i små 3 uger nu og har spillet nogle kampe og trænet og holdt mig skadesfri. Så jeg synes, det er gået rigtig godt at få en god start. Nu glæder jeg mig bare til at kunne mærke den franske liga på en, altså når den går i gang der om små 2 uger. Så det er det, jeg ser frem til nu. Og formen er der, og ja, så man glæder sig bare. Har du nået at sætte dig nogle personlige mål for den første sæson her i Frankrig? Nej, så langt er jeg ikke kommet endnu. Men jeg vil selvfølgelig gerne spille så meget som overhovedet muligt. Og blive en bedre fodboldspiller hele tiden. Så det er nok det mål, jeg har lige nu. Det er at bide mig fast på det hold. Lære fransk så hurtigt som overhovedet muligt. Og så gøre det så godt som overhovedet muligt. Ja, fordi hvordan går det med det franske? Kunne vi få en smagsprøve på det? Nej, ikke endnu. Jeg kan højre og venstre og fremad og alt det der. Så det må I vide. Jeg skal nok gerne give et interview, når jeg bliver lidt bedre til det franske. Det husker vi på. Julie, her til sidst, der er jo nok mange, der godt kunne tænke sig at vide, om du kommer tilbage til Midtjylland en gang. Hvad tænker du om det? Jamen, Midtjylland har betydet rigtig meget for mig, og man ved aldrig, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Så det vil jeg da ikke afvise overhovedet. Men det er ikke det, jeg fokuserer på lige nu. Nu er jeg lige kommet væk fra Midtjylland af, så nu er det et nyt kapitel, der starter, og så må vi se, når vi kommer dertil.